Hejsa, jeg hedder Henrik Jørg, og med mig på en satellitforbindelse, der har jeg stjernemanden bag kanalen, Dennis Åkerström fra et sted i Danmark. Vi skal snakke lidt om en konkurrence, vi har. Ja, det er rigtigt. Nemlig. Vi har en ny konkurrence om at stemme på os til Simmerprisen. Det er fuldstændig rigtigt. Det har vi brug for jeres hjælp til. Men det er jo ikke en lille ting, man kan vinde, Dennis. Det er en ting, jeg kan faktisk gerne selv vinde jo. Vinde 1000 kroner. Yes. Til din egen favoritgrillbar. Så et gavekort på 1000 kroner til din favoritgrillbar kan du vinde. Jeg kunne tage min grillbar, jo. Ja. Men det handler om, det er, at I skal gå ind på simpaprisen.dk. Og der kan man nominere også. Det er nemlig sådan en, hvad kan man sige, sådan en YouTube, Oscars for YouTube. Der vil vi jo meget gerne nomineres, og det vil vi gerne for vores nye serie Campingkongerne, som vi forhåbentlig har set. Og I kan nominere i forskellige kategorier, blandt andet årets upcoming creator, må jo meget gerne. Årets YouTuber, den gad vi også godt have. I kan også årets gennemførte indhold, den gad jeg godt have. Hvordan var det at være med i serien? Det var skide sjovt at optage det. Ja. Det var hyggelige mennesker at være sammen med. Det var det. Vi brugte faktisk kun 3 dage på at lave de 4 afsnit, der er. Det gik meget stærkt. Og det gik jo faktisk så stærkt, at bag om kameraet, der gav du mig jo sådan set en hjernerystelse. Fordi i den første scene i afsnit 1, der gennembanker Dan og dig der, og du ender faktisk med at komme til at sparke mig i hovedet. Så jeg ender med at få en mindre hjernerystelse. Men jeg synes, I skal gå ind og se serien Campingkongerne, hvis I ikke har set den. Men det, I så skal gøre, det er, når I har været inde på simpaprisen.dk og stemme i de forskellige kategorier på os forhåbentlig og på Campingkongerne, så skal I smide enten ind på Instagram eller ind på Facebook. Der skal I smide i kommentarfeltet eller sende en besked til os ind på Instagram. Der skal I tage et lille screenshot af, at I har stemt på os. Og så trækker vi lod på et tidspunkt. Ja, så trækker jeg ikke lod. Det gør du. Så skynd jer ind på simpaprisen.dk, stem på os til at vinde sådan en pris her for Campingkongerne, så bliver vi meget, meget glade. Og så kan du risikere at vinde for 1000 kroners grillmad. Bare lige hør det, Dennis. 1000 kroners grillmad. Lige her til sidst, hvad tænker du, Tour de Grillbar? Skal vi lave noget mere? Det skal vi lave for. Det skal vi da. Jeg har lidt i... Vi har jo nogle ting i støbeskin. Det har vi. Vi har nogle ting i støbeskin, så bare rolig, venner, der kommer. Mere Tour de Grillbar. Han er sulten endnu, den gode mand. Tusind tak, skynd jer ind og stem, og der kan det være dig, der vinder for 1000 kroners grillmad. Det er hårdt. Ja. Jeg tror, man kan få 20 hotdogs i hvert fald for 1000 kroner. Jeg tror, man kan. Det kan du i hvert fald. Ja. 5 gode burgermenuer, tror jeg også godt, du kan få. Ja. Kan I have en rigtig, rigtig god sommer, og husk at stemme på os, og så bliver vi rigtig glade, og så kan du altså vinde. Ja, husk at stemme. Man kan altid stemme. Man kan altid starte med at stemme, man kan altid slutte med at stemme. Ja, men jeg vil jo hellere sige, man kan starte med en hotdog og altid slutte med hotdog. Det er nemlig rigtigt. Men klar nok, stem på os. Stem på os. Og have en rigtig god sommer.